Det var også godt. Ja. Ja, kom bare. Det er ind i midten. Godt, William. Kom, Mark. Tro på den. Ind og pres den. Kom her efter den. Rolig, Simon. Det er vores. Ja, du har. Slæb bare lidt. Vent den, William. Fuck lidt. Kom igen, så kører I. Du må hjælpe. Støt op. Kom, Simon. Skub det lidt op. Lad os komme. Giv på bolden. Kom ikke lidt forbi. Hjælpe. Hvordan? Afsted. Første gang, vi er over. Afsted, Simon. Ja, afsted. Bare på. William. Hjem solo, kom nu. William, kør ind i midten. Helt fri. Ja, der skal mere far på. Brede. Vi lader skære på den derovre. Ja. Helt over. Kom så godt, der var. Vi lader os ind i midten. Kom igen. Kom, William. Simon og Brede. Kom, vi lader os. William bliver. Hjem, Sidan! Vi skal hjemme af, gutter. Du ser for færdig spart, Benjamin. Og ryk. Godt. Ud af. Ud af, klem. Kom igen. Lige på bolden. Aflever. Sæt på små bagved dig. Du har det, Solomon. Kom så, Valde. Kom, Valde. Godt, Simon, hold bredden, hvis den kommer herover. William! Kommer til at stå på mellemhånd, Benjamin! Du kigger for meget på bolden, søg tilbage! Kom bare, Clem. Vi lader os følge med! Kom nu, gutter! Kom igen, William! Ja, afsted, Vilas. Mark, bliv der. Vilas, følg med på midten der. Ryk. Hele vejen over. Ud! Prøv den. Skud. Kom igen. Godt. Kom her, det her, gutter. Vi skal have fat i den. Vilas, brede. Prøv den. Skud. Kom, pas. Sig det. Godt, hjælp igen! Flot spillet, Seth.
kom igen, Glenn. Kom igen, BSV. Kom, kom, Vante. Spark til den nu. Nej, kom igen. Nej, godt spillet. Godt spillet, Vante. Fødderne. Det er min taske. Ja, okay. Ja, fødder, de må altså ikke kolde. Kom, nej. Hold. Rolig, William. Rolig, William. Vilas, godt det er en vild. Sam, du har styr på ham med anklingerne. Kom frem med, Arne. Simon, skub lidt ind i midten. Ja, rigtigt. Kom nu, Mark. Kom, Mark. Ja, det gør man. Kan du ikke se min hud? Så er helt røde sprakker på prikken. Kom nu ned, Solomar. Åh, bagved. Simon, Simon. Solomar. Det er nok koldt. Ej, giver bare bolden tilbage. Højde, William! Ja, over til højde. Kom nu. Helt kom igen, gode. Hold potten, Vilas. Stå bare stær. Kom efter den. Vilas, bevægelse ud mod William. Simon er der. Kald Simon. Ud af banen. Kør Simon. Ja, sådan. Klem kamp. Det vil Simon, du bliver. Simon, du. Omstilling fra et over den anden side. Simon! Vilas, ind i midten! Rigtig, Simon. Kom, Vilas! Løb med! Kom, Klem, du har Vilas over. Flot, Klem. Sådan! Sådan der! Ej, den når han ikke. Ja, ellers bare. Kom igen, William! Kom igen! Flot spillet, dreng. Rolig, rolig! Ja, hjælpe. Hjælpe, Klem. Det er dig, Simon, der. Det er godt. Ja, vend rundt. Ryk. Kom, Simon. Du henter den. Pas på realitetsfaglen. Valde er der. William K. hjælpe Valde. Der, og Vilas er fremme. Vilas. Sådan der. Flot taget med. Ej, kør nu over den anden side, mand. Ja. Simon, du har styr på sekseren inde i midten. Er det fedt? Ja, jeg har også styr på sekseren. Kom her! Ud! Kom her! Kom her! Kom her! Kom her, Ser. Eller William. Du er ikke ekstra syv nok! Jeg
Kig op, roligt. Kom nu videre, Udo! Sådan, flot spillet. Tag lige en mand der. Ja, altså, stadig, vi lader sig op igen. Pak det imod. Hvad med, Vilas? Det er flot træk, det der. Nej! Vild dig på! Du bliver! Vild dig blive! Det skal bare være mere skarpt, det skal. Simon er der! Kald Simon! Afslut! Han kan godt ikke spille bare, så han kommer på modstander. Nej, de er uger på. 1-0. Udmærket. Så er det målet. Ja, kom bare, Klem. Godt, Anne. Det er udmærket. Træk dig. Vis dig! Vis dig! Vis dig! Er det bare tre? Nej, det er det sgu ikke. Kom bare, kom bare, Klem! Kom, Klem! Hvad er det så? Det er turneringskamp. Det er turneringskamp i den der finalerunde nu. Hey, William, William! Når det er første kamp, så er alle har 0. Alle har 0 på første kamp i runden. Der er 5 hold med. Kom, William, kom så. Afsted, afsted, kør en gang! Klem, afsted, far på! Kom med afledning. Hvad så der? Ej, det er langt tur. Kom igen! Det er bare den der, ikke? Eller trækket, så flækker den. Bred det, Simon! Helt over! Godt se, Valde! Ja, det er godt, Valde! Prøv at køre frem. Prøv at køre! Lige ned. Lige ned. Vi skal frem, ikke? Ja, det er jo. William er midten. Ud! Sådan. Og første gang nedad. Og ind over. Mia. Mia afløb! Kan ikke absorbere far. Kom nu! Der er ryk! Få den ind over. Igen. Bare på den. Kom nu! Ja, var rigtig fint ellers. Det er okay, Simon. Kom, kom, kom! Hopper, Sepp. Ja. Simon, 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 bliv herovre. Kom, kom, kom! Kom her, lægge pres på ham! Ja, ja, det er fint, dreng. Hvornår rejser han til? Oh. Kom, skyd, mand. Ja, det er jo også godt, det der. Kom igen! Kom! Det er bare aflevere. Kom nu! Der er heller ikke nok fart. Vi lader fart i den! Hva? Jeg er begge to. Er der, Simon? Hvad er det her? Modsat! Modsat! Simon! Kom så, Simon! Sprænd det! Sådan, det er godt. Kom her, gutter! Ja, var det flot spillet, det der. Ja, var det godt, det der! Lige en bølge, mand. Så er der det her, flot, Klem! Rigtig flot, Tef. Super godt spillet. Gode ture fremad. Godt, det der, Valde! Sebastian B, du er opmærksom her på elveren. Ja, på den rigtige side. Ja, på den rigtige side. Ja, på elveren. Så tager den så! Baby, bevæg sig! Kom nu, kom nu! Simon, sig noget! Prøv, Valde! Fem i vores pulje. Der er fem med i vores pulje, så vi skal spille 8 gange. Ja, afsted! Det er flot spillet! Du har Sepp også herovre. Det er med de andre hold. Jo, den er god. Kom, bare kør, mand! Ah, sådan. Vilas, bevægelse! Kom igen, kom igen! Tro på den! Skal vi hjem? Yes. Hele vejen, Sebastian! Godt, rolig, Simon er rolig, rolig. Så kører den helt baglæns. Sådan der, ja. William, Kalle! Vi lader os komme ned i midten. Også han er. Træk dig fri, Vilas!
Jo, Allerød også. Hvor meget spiller de? Kom Sebastian, du skal nå. 2x25. 2x25. 8 kampe. Tak, Sebastian. Det gør så. William, en af jer skal have... Ej, hvem er det til? Hey, hey, Arlene. Ja, hold dem i gang. Kom ind af! Kom ind af, Sebastian. Kom til lov! Kom her. Vi lader strække dig lidt. Kom her. Ja, han kan komme. Det vil vi have. Ryk, det er hurtigere. Ud af. Ud af. Kør, kør! Det er helt modsat også. Modsat, igen! Op igen! Kom med, Sebastian B. Du tager den. Følg med i midten, gutter. Villas og William. Ja, udmærket. Stort trip. Kom nu med hey, Sebastian B, følg med herovre i siden. Hele vejen, hele vejen. Ja. Kom bare, du følger med ham ind i midten. Følg med ham. Har vi set Simon? Ud tilbage, cirka. 2 minutter måske. Ja, 2 minutter. Ja. Sabina! Kom her, William. Skal de fandme ikke have en scoring? Kom, Sebastian. Kom, bliv ved! Ja, sådan. Vi lader os køre lige op. Ej. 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 I er blevet ved. Hele tiden. Kig på bolden. Nej, han skriver her. Se så. For komme, vi lader os. Den går ud. William K. hjælper ham med. Kudspark. Tag den op i hænder. Oliver. Op i hænder. Spark den ud. Det var jeg god nok. Hvad? Det var god nok, men... Vi er for rarlige, det der. Det er godt, vi lader os komme. Vi er ved! Kør! Kom her! Oh, ja! Stærk, gutter. Kom så, drenge. Ud af. Rene, William. Rene, William. Rene, William. Få den afleveret. Kom her, Johan. Følg med. Han er hurtig. Midten, midten, Simon. Godt, Vilas. Simon, Vilas, Simon, kan du på den? Ja. Jeg går væk. Tæt på, William K. Kom bare, sådan, Vilas. Kom ind for klæb. Kom, vi presser ud af Johan. Ikke så hårdt, bare her. Træk lige vejret, BSV. Rolig, Ville. Rolig, rolig. Her, Villas, Villas. Lad bare alt det her, William. Det er fint nok, bare lige at trække det, Villas. Du ligger alt for højt, Sebastian B. Du ligger for højt. Vi skal ned og dække op dernede. Og hjem igen. Hjem igen. Kom ind. Klæb med kører i midten. Sådan. Flot spillet, Johan. Ej, i højre ben. Ja, flot. Gør nu. Åh, kom så. Nej. Kom her, skat, det der, Johan. Han skulle lige til det. Ah, jeg vil gerne gå over til højre. Det er dig, Simon. Ja, det er der. Flot, Simon. Ja, i orden. Lad os have i midten. Andre, bag med dig. Ah, rigtig flot, Johan. Følg med modsat. Vi lader os trække baglæg. Helt vejen, Sebastian! Okay, Johan, helt vejen, helt vejen, Johan! Det er flot, Johan! I skal holde jer varme, to. Okay. Kom, Johan, ud af!
Han er der. Så brænde på, Sebastian B. Lige op. Sådan der, ja. Vi lader os køre med i midten også. Du er bagerst, Johan. Nej. Kom igen. Kom igen, kom igen, Vilas. Tempen lige, Vilas. Vi skal retur. Simon, Simon. Lige på midten, så. William. Kæm jer lige frem. Det er så svært. Ja, afsted. Oh, ej, jamen, den er der. Kom bare, Johan. Vilas, træk dig lidt. Det går lavet op og så der. Kom igen. Vilas, spil ind ud til din venstre. Ja, Vilas. Kom ryk. Kom igen. Baglæns. Simon også. Godt, Johan. Rigtig, Johan. Der er kommet. Flot, William. Jeg holder lige bare. Kom nu, mand. Lad den være, William. William, lad den være. Kom ned og stå rigtig, Johan. Godt, kom lige med. Sebastian, kig bag ved dig. Hey Simon, kom lidt herover. Hey. William K. film med ind på midten der. Hvad hedder Mark? Vilas, kom. Ja, okay. Det er dig, William. Film med, Johan. Hey, Simon ind på midten. Der er to mand. Johan, på den rigtige side. Godt, Simon. Rul, også ind i midten. Rul, Johan. Sådan er han, Ollie. Godt, Oliver. Der er ikke andre muligheder, så er det fint, Ollie. Kom her, Clem. Prøv den. Vilas, spil med. Kør ind i midten, Vilas. Ja, det er godt. Ja, lad den være. Ryk. Ja. Det er vi lader os bag ved dig. Vi lader os bag ved dig. Tag med dig. Kør. Prøv den. Det er så okay. Godt, William. Rolig. Kom for den af. Sådan. Bare de afleveringer, Vilas. Kom bagud! Godt, Johan. Rigtig godt, Johan. Så kom nu, hjælp op! Kom igen. Hugo, kom! Kom, Johan. På den rigtige side, Johan! Kom ned og stille dig rigtig. Vilas, træk dig lidt hjem. Han er der. William Minen! Kom. Og Brede, Johan. Kom ud af. Ud af, Johan. Ud til linjen. Læg ind i midten. Bare hold den lidt, Oliver. Sådan, Olli. Godt, Olli. Udmærket, Olli. William! Kom nu! Vi skal spille det før nu, William, ikke? Hele vejen, efter. Hele vejen, Johan! Simon, kig op! Stop, Johan! For satan! Ja. Godt, Simon! Afsted, Clem! Der er han der. Kom, kør! Spiller ikke med offside. Ej! Kom her. Han tager afdækker. Rammer. Han får fået hans kramme mere inden.
tyndt, mand. Det bliver sådan for langt inden på. Gå hen. Midt ind. Så. Vi lader sig skrive på det. Godt skud også. Godt tip. Kom nu ned og stille jer. Stille nu rigtigt. William. Rolig Simon. Simon, rolig. Johan, kom nu. Ud af Johan, så du kan få den. William. Hugo, kom herud. Hugo, kom herud. Kom ryk. Op til. Ja, så er det hjemme, William. Tag turen. Kom, hele vejen, Johan. Johan, hele vejen. Godt, William. Pas hårdt her bag banen. Hvad? Hov, den er der, William. Kom her, William. William! William! Hvem? Skulle jeg få det smags på midten? Det er flot spillet, William C. Ja. Nej. Villas, bare træk dig lidt. Der ryk, Johan. Ryk, Johan. Ind i midten. Sig noget, Villas. Godt spillet. Og kom igen. Kom igen, Johan. Vent spillet. Og hjælp ham igen. Hjælp ham igen. Ud og hjælp ham. Ja, ja, det er okay, det der. Hvad? Godt, Johan. Villas, træk dig lidt. For langt kom over og tæt dig på! Er det lækkert spillet! Ja, det er flot! Simon! Flot, Simon! God trænerrokering der, ikke? Godt lavet, William! Godt okay. Score! Godt, William! Hurtigt, man! Han løber hurtigt! Ja, han er vildt hurtigt, man! Kom her, Johan! Du tager den! Eller Villas! Ryk, Villas. Villas. Kom bare, aflever den. Så er det hele vejen. Ja, ikke? Kom igen, kom igen. Tag med dig. Vi skal hjem. Kig på bolden. Kom, Ali. Villas, kom her. Pause. Kom her. Kom her. Ja, du spiller fint nok, men nogle gange så træffer man nogle dårlige valg, ikke? Ja, så kom ned ud den. Og hjælp ham. Jamen, når man Kom ned. Kom ud, Ali. Brede, Johan. Ud af. Ud af siden, Johan. Helt ud. Det er han hører ikke. Det er dit. Kom, William. William, kom her. Følg med, Johan. Valdemar, følg med. Ja, var det. Godt, William. Kom så. Ej. Ja. Godt. Det kender jeg godt. Du skal lige have en trøje på, vi har taget din jakke. Ja, jeg er god. Kom, Johan. Johan, han står lige bag ved dig. Vi skal lige have styr på det. Sådan der, ja. Og så kommer du lidt. Du er valgt der. Hov! Det er Thor. Kom, William. Johan, kom nu bagpå. Godt, Johan. Godt, Johan. Sebastian, på den rigtige side. Kom, sæt det dig. Yeah.
Kom, Valde. Ja, ja, præcis. Fremad, fremad. Afsted, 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 hele vejen. Kører, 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 kommer hurtigt ud. Du er alene. Han er langt ud. Ja, det er, det er flot, det der. Ja, det der. Flot, det der. Hvordan er det her? Kom, ja. Hvis han, han løber gode, ja, det gør jeg også. Han, han bringer den til den rigtige side, ikke? Hvis han går højere om, hvis han går højere om, så, så får målmanden den højere side. Han kommer. William, se. Tag med dig. Jeg står der 1-2 nu. 6-1. Godt, få fat i den der, Sepp. Og Johan, du er på den anden side. Kom her, her, Hugo! Her, ja. Sådan, du er alene. Og så gå, tag trækket. Godt tilbage. William, kom. Sådan der, William! Ja. Skide godt, William. Og William, så skal du spille sig. Mm. 7-1. Vi lader os ikke for langt tilbage, vi lader os. Ja, han skulle nok ikke helt tilfreds med deres træner der. Er det ikke 7-1 nu? Ja. Ui. Afsted! Kør, Vilas! Afsted, afsted, afsted! Modsat! Kom igen. Lars, de der forsvar, de er nemme at komme ud over. Det er også godt, og du kan se, hvor langt han kommer ud i målmanden, så vi kan trække ud af. Afsted, Vilas! Så aflever. Hej! Det er okay, Vilas. Kom igen, Vilas! Vi vil også gerne løbe. Godt tilbage, sådan der. Ud af igen. Presse! Lars, kom med ind igen. Der er 5 minutter, William. Nu må vi lige se. Nu har du scoret så mange mål, ikke? Og Simon, Sepp er modsat. Ja, det er okay. Godt, Simon. Han, du holder styr på den herude for Sepp. Kom bare, vi lader Sepp op i midten der. Åh, vrist. Sepp, du har styr på derovre. Helt over. Hey, Valde. Lidt mere ind i midtbanen. Kør, Johan. Godt, William. Så ryk. Ja, kom nu. Ind til højre ben. Så ja, jeg tror lige hjemme af. Jeg har gerne fået den sidste fløde minutter. Tak for kampen, Jørgen. Ja. Altså, det er... Ja, man kan godt se, der er god timing her. Den der. Hey, vi lader os rykke fri herovre. Kom, Sepp, vi skal have fast ud på den. Kom, Johan. Kom, Johan. Kom, Johan. Sepp, ikke med den. Vilas, ryk fri nu. Afsted, afsted. Bevæg. Vilas, bevæg. Kør, Vilas. Tak, kør. Kør bare, Simon. Du kan løbe frem, jo. Og videre over. Ja, det er godt spillet, Vilas. Og så er det tilbage. Det er overskud, ikke? Ja, hvor er det. Åh, det er godt. Giv dem godt. Tak for kamp. Ja. Han hæpper for os. Ja, ikke noget bagefter. Godt, Fjersvig. Tak, vi spiller højt. Det er lige scoring, og så har de en 2 skud. Ikke? Kom, han er løbet, mand, der højre. Kom, Vilas! Kom igen! Han er glad! Hey, pas på her, Johan. Han er ondt. Han er Kom bare, Sepp. Hold den, Sepp. Stik på bolden.
Vi ses bare. Ui. Ej, Olli, der skal du ud. Han skal ud på den, Olli. Kom igen. Brede, Johan. Du skal ud af her. Ud i siden. Vend rundt. Afsted! Tag tur, tag tur! Og Simon. Ud af, ud af. Valde, Valde, ud af. Valde er lige frem. Der kommer ryg, Valde. Ryg. Vi lader os rykke fri herop. Vi lader os. Vi skal ud i siden her. Ja, det er ned i hullerne. Ej, lad den køre. Otte. Otte. Ja, fordi vi lige om her lige. Yes. Modsat. Kom, spil ned i dybden. Ah, kom nu. Lad mig være med at aflevere der, mand. Træk den over. Jeg prøver at lave den hurtigt ud. Jamen, det kan han jo ikke. Så bare over til venstre og mand. Hold med hjem. Så er den nu ordentligt her. Det er det første, der skal lige gå. Kom prik. Så er der en der. Godt, Johan. Ja, det er